Ej, det sover. Det er store blod. Jeg kan slet ikke mærke dem. Ej, hvor er jeg klam. Ej, jeg kan slet ikke. Jeg ved ikke, hvad det er. Ej, der stiger på lidt kig. Oh my god. Ej, hvor er jeg grim. Okay, det fik det sådan. Fuck, jeg er det ikke slemt? Oh my god. Christina har ikke glemt. Du ser dog faktisk. Fuck, hvor godt. Okay, what's up? Prøv at tage din ene læb over din anden læb. Det her er ikke plads til munden i min læb. Oh my god. Det er ikke slemt. Det er ikke så stort. Oh my god. Så? Jeg er mega grim. Jeg har ikke lyst til at være så grim. Jeg har så ikke lyst Jeg til har at så være så gerne have det går væk nu. Jeg har ikke lyst til at være så grim. Jeg ligner nogle nære. Prøv at lave dogface. Det går ondt. Hvor det... Jeg vil ikke have Botox alligevel. Min krop er fyldt med savl. Nej, jeg har faktisk ikke særlig meget savl. Skål! Ej, det gør jeg ikke. Ej, hvor er det klamt det her. Jeg har savl med mig. Ej, prøv at byde på dine læber, Christina. Ej, hvad? Ej, det er så stort. Det er ikke slemt den her gang. Hvor er det så... Ej, jeg kan ikke... Oh my god! Ej, hvad så? Det er ikke i orden. Jeg tager i hvert fald ikke ned til et bål på sådan her. Jeg kan være så skæmt. Ej, så vil jeg så. Din overlæbe består det min slet ikke. Mine er bitte lille og har de største læber i... Jeg overvejer på Botox, ikke? Ikke længere. Nej, jeg gør fandme ikke. Jeg havde en stor overvejelse om at tage Botox. Ikke mere. Okay. Det er ikke engang så slemt. De videoer der. Er der noget morsomt? Ej, så er det savl. Det skal ikke være med det. Ej, det går ondt. Ej, det sker faktisk ikke. Nej. Det er ikke min læbe, det er et eller andet fremmed læbe på min... Prøv lige, kys mig. Prøv lige. Jeg kan ikke lave trutmanden! Det er klart. Det kan ikke! Jeg kan ikke lave trutmanden. Jeg kan næsten ikke mærke. Okay. Og så laver jeg selv trutmanden. Ej, det føles ikke anderledes. Prøv bare krum underlæben. Det går ondt. Og jeg kan stadig sige. Nu kan jeg få helt vildt meget rød læbestift på. Nå, anyways. Det var lip challenge. Ja. Skål i savlen. Skål med savn. Fuck, hvor I skal ikke gøre det, og i hvert fald ikke så lang tid. Seriøst, prøv det. Prøv lige at se. Prøv at se, hvis jeg bare slapper helt af. Ej, hvor er det grimt, mand. Jeg slapper helt af nu. Ej, det er slet ikke skønt. Nej, ikke det slapper jeg helt af. Jeg har så en kæmpe kunder i underlæb. Hvor lige så er det væk i min. Ej, mit er ikke slemt. Min overlæb er slet ikke slemt. Ej, jeg troede slet ikke, det var så slemt. Jeg troede, jeg havde den der kop på. Jeg troede bare, det blev bare noget lort der. Det sker ikke noget. Og nu, altså, hvad sker der for det? Jeg har suget alt fedtet på min krop op i mit læbe. Ej, mit har det fint nok. Nu skal jeg dobbelt meget. Nej, ikke den her gang. Nu tager jeg rød læbe. Jeg har lige taget dobbelt så meget. Okay, mit er ikke slemt. Jeg skal ikke have Botox i hvert fald. I skal lige huske på, at jeg ikke er så grim her. Sådan her ser jeg ikke ud i virkeligheden. Nej, det gør fandme heller ikke. Det er ikke så slemt mig. Så skal jeg prøve at gøre. Ej, hvor er jeg grim. Nej, jeg stopper. Jeg slukker nu. Nej, du skal ikke stoppe. Prøv lige at gøre sådan her. Ja, du må gerne stoppe. Farvel. Det ikke gør det, det er klamt. Nej, smager blod. Simpelthen, jeg ligner lort. Smager blod. Nej.